Vi er gruppe 14, og vi har spørgsmål 4, der omhandler egenværdiligninger, impulsmoment og step-up, step-down operatorerne. Vi har som udgangspunkt brugt Stefans noter og hans forelæsninger om emnet. Impulsmomenterne er meget vigtige, da de indgår i spektroskopi, som vi skal se på senere. De her impulsmomenter, de er repræsenteret af rigtig mange symboler og navne. Her der bruger vi så J, og de her impulsmomenter er vektorer. De har så en tilhørende operator, som består af følgende komponenter. De her komponenter, de kommuterer ikke med hinanden, dog så kommuterer kvadratet af operatoren med hver af dem. Vi har så, at vores Z-komponent, den er kvantiseret gennem MJ, som er orienteringskvantetal, og så H bar, hvilket giver vores orientering i rummet. Så for alle slags impulsmomenter, der har vi egenværdiligningerne, som ser sådan her ud, hvor at for J i anden operatoren, når vi bruger den på en egenfunktion, J, MJ, så får vi egenværdien med den her værdi og vores egenfunktion ud igen. Og vi kan så gøre for JZ operatoren, bruge den på samme egenfunktion, hvor vi så får denne egenværdi og vores funktion ud igen. Og siden at de her to, eller egenfunktionen her er jo så både egenfunktion til JZ-operatoren og J i anden operatoren, men den kan altså ikke være egenfunktion til JX og JY-operatoren, fordi de ikke kan have fælles egenfunktion Z. Og vi har nogle andre operatorer, som er step-up og step-down operatoren. Så step-up operatoren ser sådan her ud, og er så JX-operatoren plus JY-operatoren gange med I. Og så tilsvarende for step-down-operatoren har vi JX-operatoren minus JY-operatoren. Og vi kan så udtrykke JX-operatoren, som er en halv over step-up-operatoren plus step-down-operatoren. Og så for for Y, den tilsvarende for Y, der er det så 1 over 2i, og så plus og minus her. Og vi har så nogle regneregler for, når vi bruger step-up og step-down operatoren. Step-up operatoren, hvor når vi bruger den på vores egen funktion, så får vi en konstant, og så får vi en funktion med uændret impulsmoment, men en ændring i orienteringskvantetallet med 1. Og tilsvarende, hvis vi bruger step-down-operatoren, så får vi en anden konstant, vores uændrede impulsmoment, og så et fald i orienteringskvantetal. Og de her konstanter kan man se her. Yes. Vi kan nu opsummere prøve at bruge vores JX-operator efter vores JZ på vores funktion. Så vores funktion er givet igen sådan her, og så har vi så vores JX-operator. Så vi ved også fra før, vi så får en halv gang ind på parentesen, og så plus-operatoren plus vores J-minus-operatoren virkende på funktionen. Således. Og vi kan så gå videre ved at sætte gang ind i parentesen, så vi får stadig vores en halv gange på, men så får vi så nu vores plus-operator ind på funktionen. Således. Og så også skal vi huske vores andet noget, som er vores J-minus, som virker ind sådan her. Og yderligere kan vi så nu sige, at vi faktisk skal skrive det om, som vi definerede før, hvad J plus gør, altså vores step-up operator, så vi får slutteligt således, at vi har vores plus på vores funktion. Men vi også nu får så, at step operatoren går ind og opererer, så vi får en ændring i orienteringstallet, altså med 1 højere. Og så får vi så også vores C-, som så går ind, og så får vi sådan her, hvor vi så har 1 lavere. Så i stedet for at få en egen funktion tilbage, som vi gjorde vores JZ, for JX, så får vi så en lineær kombination, hvor vi har en, som er højere, og så en, som er lavere. Og generelt kan vi så sige, at det er rigtig godt at vide, fordi at det er,
Det giver en god sammenhæng mellem egenværdiligninger, impulsmoment og så vores step up og step down operator, hvad de gør.